Premiere i september. Eksklusivt på TV1000. Når man er ung, nysgerrig og opfindsom, kan livet godt være hårdt. Men det er jo så skæg at være slem. Slangebøssen. Jønssonbanden er tilbage, skørere end nogensinde før. Jønssonligaen og den sorte diamant kun på TV1000. Han er stor, han er slem, han er skøn, han er Skandinaviens mest elskede filmfar. For allerførste gang, min store tykke far, kun på TV1000. En farlig forbindelse leder til tragedie. Jeremy Irons, Juliette Binoche, Miranda Richardson, misbrugt. Er det hårde professionelle eller gangster for helvede? Hvert minut er liv eller død. Quentin Tarantinos kanonfilm. Håndelangerne. På den forkerte side af loven. John Candy, Sybil Shepard, James Belushi. Perfect! Once upon a crime. Should we do it? Yes! Let's moralize! Three Ninjas TV premiere kun på TV1000. Året er 2019, og Neo-Tokyo er ved at eksplodere. Kultklassikeren, manga-mesterværket Akira. En kvinde med en mission er splittet mellem videnskab og sit løfte. Eksklusiv TV1000 premiere, den nye miniserie Mission of Love. Det er smart, det er hot, det er råt, det er ægte, det er Heartbreak High. Den nye successerie fra Australien, kun på TV1000. Storfilm i oktober på TV1000. Pretty impressive, huh? Alene hjemme 2, glemt i New York. Bram Stoker's Dracula. Et spørgsmål om ære. I want the truth! You can't handle the truth! Den sidste mohikaner. Hits just keep on coming. Søkaner. Premiere, du kan glæde dig til på TV1000.